For nogle år siden, der udgav jeg min allerførste merch-kollektion. Og for at få nogle billeder af tøjet på folk i forskellige aldre, så fik jeg overtalt min dejlige editor, Johannes' lillebror, til at være model. Men jeg har aldrig rigtig fået takket ham for det, og det skal vi lave om på i dag. Min lillebror Julius, han skal nemlig konfirmeres i morgen. Og alt med planlægningen er gået perfekt indtil i går, hvor ham vi havde hyret til at komme og hente Julius efter kirken i en Lambo, han simpelthen bakkede ud. Og derfor så fik vi den geniale idé, at du kunne komme og hente ham i Teslaen. Jamen hvorfor ikke? Lad os da bare gøre det. Vi lever en gang. Jeg skal ikke noget i morgen alligevel, så ja. Jeg skal nå min fave. Nu er det så smut. Hyg dig. Vi ses i morgen. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv haft en følelse som den her krop. Det er lidt mærkeligt, fordi jeg skal til at crash en konfirmation nu, som jeg sjovt nok ikke er inviteret til. Johannes' lillebror Julius, han aner ikke, at jeg kommer. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen, der ved, at jeg kommer udover Johannes og hans mor, sjovt nok. Julius, han forventer, at der kommer den vildeste Lambo, der er importeret ind fra Dubai. Og det gør det altså ikke. Det er altså bare Dingofar, der skal afsted i hans Tesla. Vi skal have soundboxen med. Vi skal brage den, så Julius han går mok, når vi kommer. Men der er noget, jeg kommer til at tænke over. Jeg mangler en gave. Og jeg ved jo godt, at Dingofar i sig selv er en gave. Men man bliver altså nødt til at have en fysisk gave med. Så det jeg faktisk overvejer, det er, skal vi gå ned i Streetbed og høre inden? Fordi det er på falderibet det her. Jeg skal være der om 3 timer, og det tager 2 timer og 40 minutter at køre derhen. Så vi skal skynde os ned i Streetbed, om vi muligvis kan få dem overtalt til at donere en dejlig gave til Julius. Og hvis ikke, så må vi selvfølgelig købe skoene. Hvad så, bumser? Jeg har faktisk virkelig, virkelig travlt. Jeg har en kæmpe stor efterspørgsel, men det er fordi, jeg skal faktisk til Sjælland nu. Jeg har simpelthen købt en gave, og ham her, konfirmanden, han elsker sko. Det er Johan. Hans lillebror, han bliver konfirmeret, og han elsker sneakers. Og så tænkte jeg, at han skal have på sko. Jeg ved faktisk ikke, hvad han har på. Skal vi sætte på noget nikkeblåt eller noget? Det er også blevet blue, måske. Faktisk, den har han faktisk selv overvejet at købe. Så er det jo mega god idé. Jeg tror, han bruger størrelse 44,5. Ja, Bigfoot. Er du sikker på, at det kan lade sig gøre? Altså, er I helt sikker? Det er også kun fordi, din storebror, han er nej. Dingo, han er knap så nej. Okay. Med lidt ekstra shoe wipes. Ja, det er lækkert. Det er klart. Gutter, tak for det. Tak for det. I'm out. Seriøst, skulderne på Streetbill. Jeg elsker jer. I har reddet Dingofars gaveproblem. Det hele er lækkert. Streetbill. Elsker jer. Jeg siger... Never say never. Og det er nemlig det. Aldrig sig aldrig, gutter. Der er altid håb forude. Det skal nok gå. Kom nu. Og med den dejlige biber i ørerne, så var Dingofar ellers klar til at flytte til Sjælland. Men vi skulle lige have et pitstop først. Så vi ankommer til pitstoppet, og det er simpelthen hele familien der med, inklusive Malte. Hej Mucci. Og Malte. Det er hver gang, at jeg skal længere væk end Vejle, så er der så pitstop. Er det Brøndby flag? Jamen, det tog jeg da bare med på sjov. Sandwich, og det er et lille stykke tær. Ej, hvor er du sød. Det behøver du altså ikke, det her mor. Har jeg taget nogle flag med? God idé. Så kan jeg pimpe bilen lidt op, ja. Jamen, så fik vi lige et pitstop. Sige lige farvel til familien der. Hej, hej. Jeg elsker dem. Altså, hvor er de søde. Verdens bedste familie. Love you. Og ja, som I kan se, så er jeg 10 ud af 10 curling. Jeg fik simpelthen også en brobis, som I kan se deroppe. Så jeg skal heller ikke betale for brug. Ja. Curling, curling, curling. Men hvor er det lækkert. Men før vi lige får udnyttet Mutis brobis, så sendte Johannes mig lige dagens gameplan. Step 1. Vær ved kirken 12:30. Ikke senere end det, ellers så kan vi ikke nå det hele. Nu er endelig ankommet. Hvem har nogensinde troet Dingo fra? Han skulle ende i Vibrød Kirke, tror jeg det er. Eller Aarup. Jeg har lige rykket soundboxen om bagved, så der er plads. Der er flag her, så vi kan se, at kirken er herinde. Men det er mærkeligt. Altså, jeg er så nervøs, fordi jeg synes, det er pinligt, at jeg kommer i en fake Tesla til en konfirmation. Step 2. Rul ned på kirkens parkeringsplads sammen med alle de andre biler. Men faktisk lige nu, så holder jeg ude foran, fordi der, hvor jeg egentlig skulle holde, der er ikke pladser. Så jeg overvejer, om jeg skal YOLO-swag den. Så bare køre den alligevel, og så bare holde midt foran alle. Det tænker jeg godt. Så Julius, manden, håber du bliver glad for det her, fordi det her, det går nok pinligt. Jeg kræfter mig ikke kørt så langt for, at jeg skal holde på en kantsten. Der er simpelthen, der er heste herinde. Jeg kan ikke holde foran en hest. Det går nok ikke særlig pinligt, det her. Og der er en Corvette. Ja, de smiler lidt hej. Vi holder altså hernede. Step 3. Vent lige på, at gudstjenesten er færdig, så kan jeg lige komme ud og sige hej og fortælle dig, hvad der skal ske. Der er han. Der er brormand. Oh. Fuck, det ser godt ud. Tak. Ser det ud. Jeg kører lige forbi den vildeste Corvette derovre, så kommer jeg trillende i det her lort. Min mor har åbenbart givet mig nogle flag med. Altså Brøndby-flag også. Og jeg ved simpelthen ikke, hvorfor. Normalt. Jeg skal op og tage nogle billeder nu. Ja, ja. Så skal jeg stå ude foran bilen og stå med flag? Det kan du sagtens gøre. Okay, det gør jeg. Og så step 4. Vær klar med flag, når Julius kommer ud, efter vi har fået taget nogle billeder og sådan noget. Så er vi nok over på solid 9 i pinlighed. Her holder vi lige foran kirken. Det der fedt lyder, det er til nogle chancer, det har vi gjort. Så Julius, du er glad for det. Kan jeg lukke dig til at bakke ja, op på tiden? Ja, selvfølgelig. Jeg rykker mig lige hurtigt. Rykker vi efter bare lige, så den kommer ud med hans Lambo. Hvad er det, jeg laver med mit liv? Tillykke med konfirmationen, gamle. Tillykke med det. Jeg håber ikke, det er for pinligt for dig, at du skal stemme i sådan en Lambo der.
Det havde du ikke talt med, eller hvad? Jeg troede lige, Mads og Aske. Vi skulle hygge dig, mig. Den er så også blæret. Men, men. Er det en fake Tesla? Nej, det er det ikke. Det havde du ikke talt med. Nej. Okay, syge sneaks, du har på dernede. Yes. Fuck, de er fede. Kom den i hoppet derude. Okay, vi tager Dark Luck playlisten. At lave børnetinder. Eller det har jeg snakket om. Ja. Han kan købe sig ikke ind på idéen. Du bliver kasset, hvis det laver det. Det er Julius, ved du, der kasser. Hvorfor han havde en gave med? Min gave her, Julius, fra Rigskiks. Er det dem, du ønsker dig? Ja. Det er limited edition Rigskiks. Yes. Må jeg tage en Rigskiks? Ja, det må du gerne. Det er så en dude, der giver shit fucks. Ej, jeg ligner søst. Det ligner, jeg har babyfugle sådan af. Det har du også. Man tror, det var mig, der kom for manden. Helvede. Jeg er så ked af det. Fuck, I ser egentlig godt ud. Og man kan så godt se, man kan bare se, bror, I er fandme søde egentlig. Så går Julius og spiser Rigskiks. Der burde være noget gode der. Og lige, vi skal giftes. Du kan nok nogenlunde regne ud, hvad det sådan cirka er plus minus. Ja. Det er simpelthen faktisk ja, det er en gave fra os, fra mig og Streetbill. Det er til dig. Du kan bare åbent se, hvad det er. Det kan være, at det er en prank. Altså, for meget stikker. De rører på mandag. De rører på mandag. Sådan, kom nu. Skud ud. Hvad synes du om Teslaen, Julius? Den er bedre end den anden. Den har den anden dreng, du er hentet i. Nå ja, der var en, der blev rent faktisk på den der Tesla. Er det rigtigt? Nej, det er jo den lederen. Det er den langt bedre. Jeg har styr på den. Jeg kender min størrelse, hvad man ser. På min bil. Vi havde en fantastisk tur. Men lige inden vi ankom til festen, så ramte nervøsiteten mig hårdere end nogensinde før. Jeg kommer nemlig rullende med den klammeste, spraymalede, muginficerede fake Tesla. Og alle kommer bare til at tænke, hvad er det dog for en psykopat bag rattet, de har inviteret. Men til min overraskelse, så synes de åbenbart, at det var fedt nok. Og jeg endte simpelthen med at blive inviteret indenfor til selve festen. Jeg hyggede mig sindssygt meget, fik en masse god mad og drikkelse. Og som den gæst, der ikke skulle have været inviteret, endte jeg selvfølgelig op foran alle gæsterne til et eller andet vanvittigt magikershow. Der samler du lige den bunke, du har på bordet, så det... Og endnu en gang, stort tillykke, Julius. Og tusind tak, fordi at jeg måtte komme og redde dagen fra den manglende Lamborghini. Og hvis I gerne vil se endnu mere Dingo fra, som I selvfølgelig gerne vil, så har jeg startet det sjoveste projekt op med en af mine allerbedste kammerater, Anders Anmelder, og I kan se videoen lige her.